Viskningerne findes, høsten, historien findes, og Hallis komment, herskerne findes. Horderne, herskerne, hulerne, og inde i hulerne, halsskyggen, inde i halsskyggen, af og til harerne, af og til bladhang for hulerne, hvor bregnerne findes, og brumbær, brumbær. Af og til harerne skjult under bladhanget, haverne findes. Havekunsten, hyldetræets blege, ubevægelige blomster som en sydende hymne, og halvmånen findes. Halsild. Hele den heliocentriske dis, der har drømt disse hjerner, deres hals og huden. Huden og husene findes. Hades, der genhuser hesten og hunden og herligheden, skygger håbet og hævnfloden. Havl under stenhimlen findes. Hortensiens hvide, lyst, lysende blå eller grønlige søvntøver. Af og til blegrøde, enkelte hvide, sterile flager findes. Hen under himmelvælvet skrå harmagedderen giften. Gifthelikopterens susende harpe over hyrdetaske, hønsetarm og hør. Hyrdetaske, hønsetarm og hør. Det er det sidste hermetiske skrift, som ellers kun skrives af børn.